Hej, jeg hedder Rasha. Jeg er kosmetolog og arbejder i ILLUM Beauty Hall. I dag vil jeg gerne vise jer, hvordan I kan inkorporere jeres guasha-sten i jeres hudplejerutine. Så det, man skal tænke på, inden man starter med at bruge sin guasha, er at få renset huden rigtig ordentligt. Hvorfor vi gør det her, er for at sætte i gang blodcirkulationen. Vi sætter i gang vores lymfesystem. Alle affaldsstoffer skal ud af kroppen. Fordi produkterne, vi bruger, det kommer at trænge bedre ind i huden og gør en forskel. Så når man har renset færdigt i sin hud, så er det dags at bruge en olie, så at guasha kan glide bedre på huden. Og det er en ansigtsolie, jeg bruger her, og her har jeg taget med en favorit fra Dermalogica. Så den bruger vi så i hele ansigtet og hals. Så vi starter med at tage et par dråber i ansigtet. Så i dag har jeg valgt en guasha-sten, som ligner som bølge, og jeg synes bare, at den sidder godt i min hånd, fordi der er lidt forskellige størrelser og former, kan man sige. Så det er sådan efter ønske og efter, jamen, hvor store hænder man har, om man skal bruge det i ansigtet eller på kroppen. Så fordelen med at bruge guasha er selvfølgelig at sætte i gang i blodcirkulationen, men den gør også mange andre ting. Den gør, at vi løfter os lidt på vævet. Tyngdekraften skal nok trække det hele ned på en tidspunkt, så det kan være godt, at vi hjælper lidt. Og vi bruger guasha og ligesom får stramme lidt op. Det hjælper os at styrke lidt på musklerne. Så vi starter altid med at åbne op for lymfesystemet her og sætter den lidt i gang. Så det starter altid på halsen, og jeg vil køre den op og ned her på siderne. Så jeg kører den op og ned. Og det gør vi bare sådan et par gange. Så når vi har gjort det her færdigt med halsen, så går vi op til kæben, og der vil jeg prøve et løft her, og vi kører altid opad til tindingerne. Og selvfølgelig bare efter, når jeg er færdig, så vil jeg også drænere det hele væske ned tilbage igen til de to store lymfer her. Så jeg vil bruge den siden her, og så bevæger jeg mig stille og roligt op. Det skal ikke være for hårdt tryk, det er bare sådan lidt medium. Det skal ikke gøre for ondt, det skal bare føles behageligt. Så når vi kommer op til øjne, så kan man bruge den siden her, som er lidt tyndere eller lidt smalere her. Og så holder jeg med hånden her som et støt, og går op bag mod tindingen. Og et tips er, at hvis man har lidt hævelser rundt om øjne, så kan man også have den i køleskabet. Så bliver den rigtig kold og hjælper om at få fjernet de her hævelser rundt om øjne, men også i hele ansigtet. Så går vi op til panden, så der kører vi først op bag her, og der vil jeg også stadigvæk bruge den siden her. Og der kører jeg bare i de her baner, og så skal alt nær her til tindingen, og så kører jeg altid til siden. Og det hele skal bare ned. Der kører jeg også et par gange. Her omkring bryn, der sidder også nogle muskler, og det er det, der gør nogle gange, at vi, når vi spænder for meget, når vi kigger for meget til vores telefoner eller computer, så spænder vi også rigtig meget musklerne, så det kan være godt at få ligesom, fjernet alle de der spændinger. Det gør man faktisk med det her. Og den tager vi så herfra, og så kører over brynen. Og ellers kan man også bruge den her, og køre på den måde. Og så kører man altid bare ned igen. Så vi afslutter altid på halsen. Så vil man gøre det om aftenen, den er sådan også lidt mere afstressende. Har man måske lidt problemer med hævelser, så kan man bruge den om morgenen. Så det er sådan lidt efter, hvornår I har lyst og hvilket behov I har. Hvis I bruger guasha-sten om dagen sammen med olien, så husk at bruge en solcreme, inden I går ud. Og hvis I har brugt jeres guasha-sten om aftenen, så kan I bare lade jeres ansigtsolie sidde på huden, fordi så kan den gå ind og lukke ind al fugt, I har på huden.